Spurvehøen er en af de mest kendte danske rovfugle. Og for spurvehøen her gælder, at svækkede individer, de isolerer sig selv fra flokken. Hvorfor kan den ikke bare klare sig selv? Jamen, det er jo ikke noget, jeg står og finder på. Hey! Dumme kat! Hvad laver du her? Du kom til skade? Jeg blev reddet af en kat. Var det en sort en? Sådan en mærkelig en, der fulgte efter mig hele dagen. Ja, drik det her. Det er tussegift og snusbødt. For 2 dage siden var jeg helt normal. Og nu fatter jeg ingenting. Du er lidt anderledes end andre. Jeg skal så meget have styr på det her. Jeg træner altså kun vildhekse, der gerne vil være vildhekse. Vildheks? Jeg ved ikke engang, hvad en vildheks er. Vi passer på den vilde verden. De vilde planter. De vilde dyr. Vi er den vilde naturs vogtere, kan man godt sige. Jeg tror godt, den kan lide dig. Rådet beder den udvalgte træde nærmere. Hvis Kimera får magt, så har hun tænkt sig at udrydde hele den vilde verden. Du er den, vi har ventet på. Lover du at beskytte den vilde verden mod det onde, der truer os? Ja. Og ikke lad dig lokke af de mørke kræfter, som vil os ondt? Ja. Så brug dine magiske evner, for kun du kan redde den vilde verden.